Jeg hedder Richard Schuster, og jeg er 21 år, og jeg studerer på Akupunkturakademiet på andet år. Jeg skal fortælle lidt om, eller er blevet bedt om at fortælle lidt om, hvad det vil sige for mig at gå på Akupunkturakademiet, og hvorfor jeg i sin tid kom på Akupunkturakademiet og valgte Akupunkturakademiet. Det er sådan, jeg er miljøskadet. Min far er uddannet akupunktør, og jeg har altid lavet massage, mere eller mindre naturligt. Så har jeg det kom på efterskole, læste nogle bøger om akutryk, og det øgede som en interesse, som så kulminerede med, at jeg tog til Kina sammen med en kammerat, hvor vi blandt andet besøgte en kinesisk studerende i Chengdu, i Sichuan-provinsen i Kina. Efterfølgende kom jeg så hjem og tog en snak med Camilla, fordi jeg ville vide, hvad Akupunkturakademiet var for en størrelse. Jeg kom i snak med nogle studerende derinde, og jeg fandt ud af, at jeg synes kompetenceniveauet var rigtig højt. Der også blev stillet store krav, både i det antal timer, man skal ligge om ugen, men også til ens vedholdenhed ved uddannelsen, forstået på den måde, at man skal virkelig lægge noget i det. Og det synes jeg var enormt tiltrækkende. Derudover så, efter jeg har studeret i et år, har jeg virkelig oplevet en enorm udvikling på vores hold. Både rent socialt, men også, hvordan kan man sige, sådan rent professionelt. Der er en utrolig ro, når vi arbejder, og der er et rigtig godt samarbejde, en god struktur. Og det er ikke bare på vores hold, men også årgangene imellem. Det er virkelig en god akademiånd, synes jeg.